Så sidder vi her med de lækre orgelsko her og klar til at spille. Det er sådan nogle smarte salsa-sko, som mange organister bruger, de er rigtig fikse. Vi spiller. Jeg tænkte, vi kunne se på Den Signede Dag med Fryd vi ser, som er kendt af rigtig mange. Jeg har min computer i orglet, så jeg kan finde en lyd frem her. Så jeg er sådan dirigenten, og det er orkestret, jeg står overfor. Der er fløjter og stryger og alt muligt forskelligt, jeg kan spille. Og udgangspunktet, så kunne vi en lyd til et salmevers godt være sådan her. Og det er sådan en dejlig rund lyd, og det kan godt være sangbart og lægge sig ind efter. Der er et godt fundament i den, og det kan støtte godt for at synge til. Der skal være noget støtte i det simpelthen. Jeg kan også efterhånden, som vi kommer lidt hen i versene, der kan være et lidt mere eftertænksomt vers, måske hvor jeg gerne vil fremhæve en melodistemme, altså selve melodien, og så akkompagnere op i den anden hånd. Og det kan jeg så gøre her for eksempel. Så spiller jeg på et lille krumhorn hernede. Så får vi fremhævet melodien, og det er sådan lidt eftertænksomhed i det også, men også en klarhed i det. Jeg kan også sige, nu er det altså sidste vers, og vi har fantastisk kor, som giver den gas. De mærker, hvis jeg fyrer op under orglet, så følger de trop, og de giver alt, hvad de har. Og det er vigtigt, synes jeg, fordi man må godt, når man går fra kirke, må man godt være lidt sådan 5 cm højere, end da man kom. Og det kan man blive af at synge. Og jeg gør meget ud af at gøre det tydeligt hele tiden. Jeg laver en god optakt. Hvis jeg bare siger, så er der ikke noget incitament til at synge, så bliver det sådan en sådan budding, ikke? Så da Weisse han skrev den her melodi i sin tid, dengang der var salmetempoet et helt andet, så det har ligesom resten af vores samfund udviklet sig, vores tempo i dag er rigtig højt. Og det er lidt interessant. Jeg tror, man mener, at tempoet dengang måske har været så langsomt som det her. Og man måtte indføre regler for, hvor længe præsten måtte prædike osv., fordi over 2 timer var for meget osv. Folk lå og sov lidt i kirkerne undervejs, så en gudstjeneste kunne tage enormt lang tid. Jeg har det lidt sådan i dag, jeg tænker, de fleste mennesker kan godt lide at synge, og hvis man synger, og vi synger ved højtider og ved dage, der betyder noget, fødselsdag for eksempel, så synger vi fødselsdagssang. Og hvordan synger vi fødselsdagssang? Den synger vi med begejstring, vi siger, i dag er det Oles fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Der er sådan et godt drive i det, ikke også? Hvorfor ikke spille Den Signede Dag på samme måde? Hurra! Så er det det. Ja, jeg er født og opvokset i Næstved, som var en meget stille by, sådan musikalsk set at vokse op i. Jeg voksede op i den lille enklave, der hedder Herlufsholm Kostskole, hvor min far var lærer, kostskolelærer dernede. Så jeg havde sådan en meget fri barndom, hvor jeg løb rundt i parken og skovene og ved Susåen og legede dernede. Og når jeg ikke legede der, så løb jeg ind og spillede klaver, fra jeg har været sådan en lille fyr på 4-5 år. Gik på opdagelse i klaveret og komponerede, som jeg kaldte det selv. Og så var der en gammel organist ved kirken, ved Herlufsholm Kirke. Gnisten kaldte vi ham. Det er sådan en forkortelsessprog, der er dernede. Organisten bliver til Gnisten, sådan en lokal slang. Og han kunne spille alt udenad. Og han lavede aftener for drengene fra kostskolen, hvor han og hans kone, som også var sådan lidt kunstnerisk anlagt, de fortalte om den store symfoniske musik. Det var klassisk musik. Han kendte ikke til andet simpelthen. Men han fortalte og spillede César Franks symfoni og Haydns symfoni, og vi spillede firehændigt og så videre. Det var sådan min indføring i stor symfonisk musik, klassisk musik. Og så var han enormt selvoptaget på en meget skøn måde. En gang, hvor han skulle forklare mig noget om, hvordan man skal være afslappet og afspændt i sin teknik, når man spiller. Så gik han rundt i sin stue, boede meget smukt med flyl, med en
altid friske blomster i en vase på flylet. Og han var en meget stor mand med meget store hænder, sådan store Lucky Luke-hænder, ikke? Stor firkantet hånd. Så gik han rundt og sagde, det er meget, meget vigtigt at være helt afslappet, og så fejede han rundt med armene, og det skal være så afslappet, at man kan komme til at vælte ting ned, og så gjorde han sådan her, vuff, og væltede en vase med tulipaner og vand ud over hele stuen. Og jeg sad, som jeg tror, jeg har været 12 år måske på det tidspunkt, noget af den stil, og var helt chokeret over, at manden havde smadret konens vase. Så siger han lige så tørt, ja, så kom vi af med den. Jeg har aldrig kunne lide den. Og derfor, jeg kan lige så tydeligt huske, at hvor vigtigt det er at være afslappet i sit spil og have en velfunderet teknik, fordi han har virkelig demonstreret det godt, ikke? Det tørre gamle mand. Og jeg tror, fra ham, der har jeg haft sådan en indtryk af også, at organist, det var sådan en gammel hvidhåret mand. Lidt stædig og lidt kantet og lidt... Så jeg kan huske, da jeg var 15 og fik mit første brev, hvor der stod organist, Lars Nielsen hed jeg dengang, på, så tænkte jeg, det er ikke til mig. Det kan ikke være, fordi det er sådan en gammel hvidhåret mand med stort skæg, ikke, der skal have det her brev. Så. Var du kun 15, da du var organist? Jeg startede som gymnasiedreng, ja, med at spille. Og så fik jeg simpelthen bare blev sat til at spille til gudstjenester med det samme. Jeg skulle lære at spille. Det var organisten fra Sankt Peders Kirke i Næstved, Christian Kampmann Larsen, der lærte mig at spille orgel først. Han var meget ihærdig og meget insisterende, meget inspirerende. Han var lige selv færdig på konservatoriet med sin debutkoncert og havde indspillet sin første CD og sådan noget. Det var meget forjættende. Jeg synes, det var rigtig stort forbillede at se. Han var meget ilter og kunne spille rækker og bakser. Det stod ud af alle tangenter. Og vi var på senere, da jeg blev færdig med gymnasiet, var jeg med ham i Sydamerika på orgelturné dernede og vende blad for ham og så videre. Så han var meget sød til at tage sin elev ind fuldstændig og skubbe på. Så han har betydet meget. Så uddannelsen lå lige for? Det må man sige, ja. Altså, det kom så simpelthen af, at der var en kirke uden for Næstved. Det var Vejlø Kirke og tilhørende Gavnø Slotskapel også, at de manglede en organist, og så var der er tit ikke nogen til at søge de her stillinger. Og så kiggede man lidt rundt. Er der nogle unge, der spiller klaver for eksempel, som vi kan konvertere til organister og lære dem at spille orgel? Og så var der en her. Så tænkte jeg, det kunne da sikkert være meget sjovt at prøve at spille orgel. Så det var sådan, det kom. Og så bliver man kastet ud i det med det samme, bare fuld skrue. Det var grænseoverskridende at sætte sig til sin første højmesse. Der er så meget at øve på. Bare det at spille til fællessang, det er skidesvært. Altså, som ung pludselig at skulle tage teten og være den, der leder noget og fører noget, det er et meget stort ansvar. Og man mærker hurtigt, at der, hvor man kager og pludselig spiller fejl, og menigheden er nødt til at synge videre selv, og den der usikkerhed, der breder sig, man kan tabe det hele på gulvet, sådan der. Det er skræmmende. Barmhjertighed. Barmhjertighed, det var sådan et fint ord. Barmhjertighed, det er sådan et ord, man skal passe på, man kan smage på. Barmhjertighed. Så det puttede vi på skåneprogrammet til finvask. Fordi det skal man skal passe på de fine ord. Med børn er det rigtig sjovt, fordi de giver os alle sammen nogle nye vinkler. For eksempel vil du se til pastorgudstjenester her, at børn de kender ikke til det der med, at de sidste skal blive de første. Børn styrter frem og helt op til knæfaldet helst med det samme og kravle rundt og være der. Kom så tæt på det centrale som overhovedet muligt hele tiden, hvor vi andre holder os pænt tilbage i alt det, vi har lært og blevet opdraget til. Og sådan. Vi skal også give plads til andre, vi skal også lytte osv. Alle de der ting, børn spontant gør og ikke har lært endnu, det er interessant at se. Tegne på og male på, det vil Ditte fortælle meget mere om det om lidt. Men de her skyer, de kommer op og hænge på pinden. Børn kommer også op til orglet, og så ser de skoleklasser for eksempel, det synes jeg er smadret skæg at få besøg af. De bliver nogle gange, de er helt små
i børnehave og vuggestue, som også kommer på besøg nogle gange, de bliver tit lidt bange for orglet, fordi de ved ikke, der sidder en og spiller på det. De hører bare, at det sætter i med et ordentligt drøn. Så når de så kommer op og hører, at der både er pipfugle og elefanter, og at jeg har en stemme i orglet, som jeg kalder min sømandsprut, at alle de der lydeffekter, det er smadderskægt at se deres reaktioner, og de kan blive helt fascineret og se sådan et barn på 5 år sidde på orgelbænken med fine fingre og begynde at afsøge klange og kombinationer af lyd. Det er ret fantastisk. Og vi oplevede det så sent som i går ved lydværkstedet. Da vi var færdige efter en lang eftermiddag, et par timer, det er langt for børn, ikke? Hvor de havde malet og var blevet interviewet med en mikrofon helt op i snuden, og var lidt trætte til sidst, så var der en lille fyr, der var på besøg fra Sandholm-lejren, som spurgte, om han måtte have lov at prøve flylet inde i kirken, vores fine Steinway-flyl. Det havde han godt spottet. Han gik til klaver, sagde han. Jeg ved ikke, om han gik til klaver, det var også lige meget, fordi at han var den fineste pianist, jeg havde hørt længe. Han satte sig til de her tangenter og fik tiden til at stå fuldstændig stille i kirkerummet. Det var rent Karl-Heinz Stockhausen nærmest, han gik i gang, og det var simpelthen så fint. Og man kunne se, at i det han ramte en tangent, så korrigerede han med øret. Det satte en masse tanker og oplevelser i gang. Så han tog 1 tone ad gangen og fik en evighed frem i dem alle sammen i virkeligheden. Og havde begge hænder i spil. Det er også lidt usædvanligt. Tit børn i den alder tager bare 1 hånd ad gangen, og de klasker dem ned, ikke? Han var helt fint i gang. Det er et blæksprutejob. Både når man sidder ved tangenterne, så er man lidt blæksprutten, der trækker i alle mulige registre og spiller på flere manualer og med arme og med fødder. Og i det daglige er det i og for sig lidt det samme, synes jeg. Man er virkelig over mange forskellige ting. Fra at være spillemand, dels ved orglet og dels nede ved klaveret. Der er en forskel i måden, man går til dem på. Og så også i formidling bredt til mange ting. Det kan også være, at jeg står som dirigent foran nogle sangere og skal formidle noget foran dem, eller står foran et publikum ved en koncert og skal fortælle lidt om musikken, vi skal høre. God eftermiddag og velkommen til Kakao-koncert. Kakao-koncert? Hvad er nu det? Så der er en mundtlig formidling, der er en skriftlig formidling til hjemmeside, til nyhedsbrev, og der er en musikalsk formidling, når man sidder ved tangenterne og skal lade musikken og fingrene tale. Så er der brug for at lytte ind, hvad det er, der kommer tilbage igen. Det er måske den mest udfordrende del af jobbet, synes jeg nogle gange. Blandt nogen kommer og siger, at det var fantastisk, eller det var virkelig grimt. Det kan også være, at folk går lidt stille fra. Og det oplever jeg faktisk ret tit, også når vi har spillet her i kirken, spillet og sunget. At nogle gange kan man faktisk godt blive stille af og bevæget måske af noget. Og så skal man også have lov at være det, og bare gå hjem, uden at blive afkrævet en reaktion på nogen måde. Vi vil jo så gerne hele tiden måle alting i dag. Altså vi måler. Vi vil så gerne have evalueringer fra alle mulige mennesker. Nogle gange er den fineste reaktion i virkeligheden stilhed.